Jamen det bliver fedt, synes jeg, at få lov at teste af mod noget modstand, vi ikke normalt gør. Rasmus Bertelsen, der står to træningskampe for døren her. En i morgen mod Viborg, og så en på lørdag i Hamborg. Altså, hvordan ser du frem mod de kampe her? Jamen, det bliver to meget forskellige kampe, kan man sige. Men det er altid godt at få spillet nogle kampe i opstarten og få set lidt forskellige an. Men vi kan måske komme lidt ind på, hvad det er, vi skal bruge dem til. Ja, for den første kamp i morgen mod Viborg, det er mange af de unge spillere, som kommer i aktion der, er det ikke det? Jo, det er det. Det er egentlig en kamp arrangeret lidt af DBU, kan man sige, i forhold til, at de vil teste det her varesystem, som skal køre i Superligaen i næste sæson. Så det skal de jo bruge nogle kampe til at øve sig i. Og der er også derfor, at både 17- og 19-ligaen, de spiller mange af deres kampe derovre i øjeblikket i IKAST, hvor der ligger en kunstbane, hvor de kan spille mange kampe samme dag og teste systemerne samme dag osv. Og derfor har vi også lovet at stille op til en kamp i morgen. Og vi havde egentlig håbet, at det skulle være lidt en reservekamp, så vi havde fået lidt flere A2-spillere i aktion også. Men vi må også sige, at vi er lidt smalle i truppen, som det ser ud nu. Så det bliver egentlig sådan lidt en udvidet U19-kamp, kan man sige. Okay, er det så første gang, at du stifter bekendtskab med VAR på egen krop? Hvordan ser du frem til det? Jamen det bliver sjovt at prøve. Nu har jeg snakket lidt med vores U-træner, der har prøvet det i weekenden, og det er jo lidt specielt set op derovre, fordi der er ikke sat skærme op til som der normalt vil gøre på det rigtige stadion, så man kan ikke selv følge med i det som træner og spiller, hvor man normalt måske lige kunne kigge op og se, hvad der skete. Så man skal stole blind på, hvad der foregår i deres rum derinde i morgen, men altså det bliver spændende at prøve det af, og vi får jo også nogle forskellige oplæg om det her, inden Superligaen starter, så det bliver en helt ny verden for os. Og så venter der endnu en træningskamp på lørdag mod en noget mere prominent modstander, kan vi vel godt sige, nemlig mod Hamborg i Hamborg. Hvad bliver det for en kamp? Jamen det bliver fedt, synes jeg, at få lov at teste af mod noget modstand, vi ikke normalt gør. Det minder jo lidt om det, vi gør på træningslejre normalt. Altså nu Hamborg, det er jo så en stor klub, der lidt er fanget i anden Bundesliga lige nu. Men det er jo en kæmpe klub og en mastodont også med set ud fra danske forhold. Ikke? Der er mange, der har et forhold til dem, fordi man kan køre ned og se dem osv. Så det bliver selvfølgelig sjovt at prøve at spille mod dem også. Men for os er det jo trods alt bare endnu en træningskamp på vejen her i opstarten.